Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Vagabond. Her er fat i en super smart loafers lavet i ruskin og i den her flotte mørke konjakfarve. Smart detalje med de her hornkæde her hen over vristen. Den er lige til at smutte i, sidder godt op omkring vristen og har god fast hælkappe. Skindæksål er indeni dejligt bløde, og så er der gummisål under bunden, der er bløde og fleksible at gå i. Det er en god idé lige at imprænere skoen med en rigtig god ruskinsimprænering, og ellers så kan man altid give den lidt opfrisker med ruskinspleje, så farven står flottere frem, og man plejer skindet. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.